Her var flere arter af skildpadder. For også en flod gennemstrømmede ruinbyen, og sumpskildpadderne lå sommetider i solen på bredden og på væltede træstammer eller anden solbeskinnet flade. Men skildpadder var skildpadder, og de plagedes ikke særligt af indbyrdes fjendskab. Skønt de dog havde tilladt sig at foretrække visse territorier, havde de ingen hensigter om at udrydde hinanden. For de havde ingen foretrukne hensigter. Måske var de endda forudbestemte med en retning op gennem tiderne. Igen millioner af år var der oparbejdet strategier til at overleve. De kunne regulere deres behov, nedsætte stofskiftet, åndedrættet, fødeindtaget, kropstemperaturen og meget mere, alt efter omstændighederne.